I dag vil jeg forklare de tre reaktioner, som vi har. Det er en fotokemisk substitution, nukleofil substitution og en addition-reaktion. Hvor jeg vil starte med den fotokemiske reaktion og forklare, hvordan det foregår. Det starter med, at vi har et butanmolekyl som et alkan, og det vil sige, at den indeholder ikke nogen dobbeltvendinger osv., og hvor den er opbygget af 4 carboner og så hydrogener i sidegrupperne. Og så er det selvfølgelig plus dibrom, som er et homoatomisk uorganisk molekyl. Og når vi hører på selve navnet af selve reaktionen, som er en fotokemisk, så foregår det selvfølgelig det med lys. Hvor når vi kigger på produktside, altså plus lys, så bliver der udbyttet altså et brom med en af de hydrogener i molekylet, hvor vi får et brombutan som et alkyl halogenet, og så får vi altså noget i rest, noget hydrogenbromid, som er et uorganisk molekyl. Så går vi videre til den næste, som er en nukleofil substitution, og her har vi altså et 2-brom-oktan og et hydroxion. Og når vi kigger på de to, så handler nukleofil om at brom og hydroxion bytter pladser, og de foregår i produktet, hvor vi får oktan 2-ol som et alkoholmolekyl, og så får vi altså plus bromid. Så går vi videre til den tredje, som er en addition-reaktion, og her er reaktionen er det, hvis vi kigger på den første, som er but-2,1, og når vi kigger på selve molekylformen i stregform, så kan vi se, altså, at der er et dobbeltvending mellem carbon. Og her kan vi se, altså, at der er et tomplads øverst, altså selve formen. Og vi har også et plus dibrom, så hvis vi kigger på produktet, så handler den her addition-reaktion om, at den her dobbeltblanding bliver rivet på en måde, og så kan der blive tilføjet de 2 brom på dobbeltbindingsplads, altså på selve de 2 carboner, som det bliver til 2,3 dibrom butan. Og så er vi færdige fra i dag.